Jeg lavede en video, hvor jeg viste, hvordan man beregner en vinkel i en retvinklet trekant ved hjælp af tangens. Nu viser jeg også lige, hvordan man beregner ved hjælp af cosinus og sinus. Jeg åbner lige Word, og så indsætter jeg en ligning. I den ligning, så skriver jeg hosliggende katete divideret med hypotenusen. Man kan huske, at cos rimer på hos, så de her to passer sammen. Den hosliggende eller hosliggende katete, det er 12 her. Divideret med hypotenusen. Hypotenusen er 13. Så her har jeg altså cosinus til vinklen. Og jeg spørger lige WordMat, hvad er cosinus? Den er 0,923, hvilket ikke fortæller mig så meget. Så det jeg skal have, det er, at jeg skal have den vinkel, som giver 0,923 som cosinus. Så jeg indsætter en ligning igen. Og så tager jeg cosinus invers til 0,9230769. Og sikkert en masse andet, som den ikke gider skrive. Men det er fint. Hvad giver det? Det giver 22,6 grader. Vi kan se, at de to giver samme resultat, så det er så godt indtil videre. Så skal vi også lige have sinus med. Og jeg vælger at springe direkte til der, hvor jeg regner den ud den her gang. Sinus er den modstående divideret med hypotenusen. Jeg skal have invers sinus lige om lidt. Modstående er 5. Hypotenusen er 13. 5 delt med 13. Og sinus invers, hvad giver det? Det giver, sjovt nok, 22,62 grader. Så vi har 3 forskellige måder at regne det ud på. Hvilken en af dem vi bruger, det afhænger naturligvis af, hvilke 2 af de 3 sider vi har i den retvinklede trekant. Og så tror jeg, vi lukker den her.